Meget smart det der med, man ved aldrig, om han tager billeder eller filmer. Nej, det ved man ikke. Nej. Jeg skulle også lige til at snakke, så hørte jeg lige sådan en klik. Så var sådan lidt, sidst var vi på Skanderborg. Hvor du løg, mand. Vi mødte hinanden i sommeren 2013, må det have været. Gennem vores tredje medlem, som ikke er med os længere, Nikolaj. Ja. Og kendte overhovedet ikke hinanden på forhånd. Mm-hmm. Har aldrig hørt om hinanden. Og begyndte ligesom bare at arbejde derfra. Der var ikke rigtig nogen sådan vision eller nogen mening med det, men vi begyndte at arbejde utrolig meget. Det var bare drift, altså. Det var ren drift. Vi vidste ikke helt, hvad vi ville. Vi vidste bare, at vi ville lave noget musik sammen. Det er nærmest som, vi er blevet sat sammen, ikke? Altså sådan... Jo, uden at være det, ikke? Nogle gange. Jo. Altså sådan, vi blev først rigtig venner, efter vi havde ret meget fucking succes. Ja, det var efter Lipstick var udkommet, ikke? Jo. Den ligesom bangede og alt. Ja. Det var ligesom der, vi begyndte at snakke sammen som forældre. Jeg skal lave en musikvideo. Så derfor så har vi hyret en stuntmand. Og lavet en Lamborghini. Oliver, jeg tror ikke det går, at du synger. Jeg tror bare, jeg skal synge. Asta! Jeg synger. Du lader som om. Okay. Sidste gang I sagde hej til os, der var vi på Skanderborg Festival. Kæmpe oplevelse. Det her det er en anden kæmpe stor oplevelse. En helt anden slags kæmpe stor oplevelse. Ja. I dag er vi ude at skyde musikvideo til AM. Det blev udgivet i går, AM. Og opturen er sådan... Den er stedet stødt. Stødt gående opad. Ja, det er den virkelig. Det er fandme svedigt. Det er fucking svedigt. Fucking sygt, alle dem der allerede har hørt her. Også nu. Ja. Vi har virkelig fået god respons. Der skal ske nogle stunts. Jeg kan kun det her. For satan! Nej. Nu er vi nået til den... Det tidspunkt på dagen, hvor at Oliver han skal ud og køre Lamborghini i en grusgrav. Der er visse privilegier ved at være producer. Der er ikke mange, men visse. Som det der, for eksempel. Vi er begge to nogle københavner, drenge. Vi har begge to haft musik i hjemmet, siden vi var helt små. Begge vores fædre spiller jazz. Før vi ligesom udgav noget, der havde vi jo begge to day jobs. Ja. Altså jeg arbejdede i SFO'en, og du havde både bartendertjenesten og postbud og skorstensfejre, hele lortet. Ja. I've been around. Det var en kæmpe drøm, og det er en kæmpe drøm, det her med, at vi rent faktisk lever af det nu. Mm-hmm. Nu er vi færdige med dagens, hvad hedder det, event. Vi har lige været i vandet 3 gange. Ja. Det er dejligt koldt. Det var sådan 7 grader varmt. Ja. Nu skal vi hjem. Tag et bad. Nu skal vi virkelig, virkelig, virkelig ud og feste. Julius Moon, out! Fuck, man. So we act like we're